Lad os rejse os og øh, høre fra Salme 118 i Bibelen 2020-versionen. Luk templets porte op for mig, så jeg kan gå ind og takke Gud. Portene fører ind til Gud. Her kan Guds folk gå ind. Jeg takker dig, fordi du svarede mig. Du kommer til hjælp. Den sten, som håndværkerne kasserede, er blevet grundstenen. Det har Gud sørget for. Det er et mirakel i mine øjne. Denne dag er skabt af Gud. Lad os synge og glæde os over den. Herre, frels os. Herre, red os. Giv velsignelse til den, som søger dig. Velsignelse fra dit tempel. Gud lyser for os. Bind en festeranke af grønne grene. Den skal nå op til vederhornene på alderet. Min Gud, jeg takker dig. Du er min Gud. Jeg oprører dig. Syng for Gud, for han er god. Hans kærlighed varer evigt. Amen. Vi har læst fra salme 118, og man mener, at den blandt andet er blevet brugt til løvhyttefesten, som er en jødisk høstfest, som finder sted normalt i september eller i begyndelsen af oktober. Og ved denne løvhyttefest, så takker man Gud for høsten. Men man knytter også løvhyttefesten til en anden ting. I 3. Mosebog, der knyttes den sammen med udfrielsen af Ægypten. Gud siger, at de skal bo i løvhytter i syv dage, for at de kommende slægter kan vide, at Gud lod Israelitterne bo i løvhytter, da han førte dem ud af Ægypten. Den her grenhytte dækket med løv, skal så være et billede på ørkentidens midlertidige telte. Ørkentiden, det var en, det var en prøvelsestid, men ørkentiden lærte folket også noget. De lærte på en konkret måde, at de var helt og fuldt afhængige af Gud. Gud ledte dem med skysøjle om dagen, med ildsøjle om natten. Det var Gud, der sørgede for, at de fik vand af klippen. Det var Gud, der sørgede for, at mander og vagtler kom osv. De lærte deres afhængighed af Gud. Så i ørkentiden lærte de, at Gud var deres faste holdepunkt. Og i den forstand så kan man sige, at tiden i ørkenen var god. Måske et ideal, livet i afhængighed af Gud. Lad os nu prøve at forestille os, at vi er med til en til en løvehyttefest nogle hundrede år før Jesus. Lad os prøve at forestille os det. De har nu boet i løvehytter, og nu er de kommet til den sidste, den syvende dag, og er nu nærmere skaren sig af templet, og de begynder at synge Salme 118. Den her store takkesalme, som de kender, og det begynder at synge. Første del af, af salmen, så synger de alle sammen en, en stor tak til Gud. For han er god, han er, han er trofast, og den varer til evig tid. Og så kommer de nærmere til templet, de nærmer sig templets porte, og da de kommer derhen, så er det som om, at der er måske en solosanger, der, der tager over og begynder at synge om Herrens mægtige gerninger. Solosangeren fremhæver alle de mange gange, at Gud har frelst sit folk. Og mens solosangeren synger, så tror jeg, at folket i skaren de genkender den ene og den anden af de her forskellige situationer, som han synger om. Han synger endda, at Gud frelste ham fra døden. Og lige præcis den formulering fra salme 118 forbinder vi i dag med Jesu død og opstandelse. Så fortsætter sangeren med at synge og fortælle om Guds gerninger og sætter også ord på, at både smerte og glæde kan komme fra Gud. Og så tager hele skaren igen fat med at synge og beder om, at måtte komme ind og takke Gud og være med til Guds tjenesten så er det måske præsterne, der svarer skaren, en form for vekselsang, ligesom vi bad, før vi havde den her vekselsang, da vi bad, det var netop fra Salme 118, lad os forestille os, at præsterne svarer, jo, kom ind. Portene, de fører ind til Gud. Og de, som lever i pakten, er velkomne. Portene åbnes, skaren kan nu takke Gud, fordi han svarede dem og kom dem til hjælp. Og så tror jeg, at Skaren og, og, og præsterne eller en solosanger synger sådan en form for forvekselsang frem og tilbage om den her sten, som håndværkerne har kasseret og nu er blevet grundstenen. I Skaren tænker de nok på, at Gud udvælger det, som i menneskers øjne synes det at være ringe, og gør det til noget værdifuldt og betydningsfuldt. Grundstenen skal bære bygningsværket om man ikke de mest skriftkyndige i skaren og blandt præsterne tænker, den her sten, den handler nok om, om David, eller måske handler den om den kommende Messias. På det tidspunkt, som vi nu forestiller os at være, er der ingen af dem, der ved, at nogle hundrede år senere, så er denne grundsten et billede på Jesus som Guds folks grundvold, og at igennem ham skal velsignelsen nå ud til jordens slægter. Det aner de ikke noget om på det her tidspunkt. Skaren fortsætter som at prise Gud for, at han på mirakuløs vis har, har sørget for frelsen. Frelsen er ikke menneskers, den er Guds. Og derfor kan skaren nu synge, at denne dag er skabt af Gud. De opfordrer hinanden til at synge og glæde sig over den de har ikke i deres vildeste fantasi kunne forestille sig, at netop dette vers skulle danne grundlag for en salme af Grundtvig, som var preludium i dag i Emtrop Kirke 2021, og at vi i fællesskab skulle sige sammen dette vers, som de sang dengang. Verset, som for os peger på en bestemt morgen, hvor nogle kvinder er på vej ud til en grav. Men det ved skaren til denne løvehyttefest, vi forestiller os intet om endnu. Deres tak går så over i bøn om, at Gud også fremover vil frelse og velsigne. Herre, frels os. Herre, red os. Og for denne skare, som er med til den her løvehyttefest, vi forestiller os, så tænker de, når de siger, Herre, frels os. Herre, red os. Så er det jo en høstfest. Og det de tænker på i denne bøn, det er Gud. Skænk os velsignelse det kommende år. Gud, sørg for, at der kommer nok regn det kommende år, så vi også næste år kan have en stor høstfest i taknemmelighed til dig. Også her i dag. Vi hørte et ekko af netop dette sidste søndag, hvor det var palmesøndag. Hvor der var en skare, der med palmer i grenene stod og viftede og råbte, Herre, frelstår. De havde så noget konkrete politiske tanker i hovedet, og de tænkte, herre, frels os fra romerne. I dag har vi hørt dette råb sunget på latin i gudstjenestens indledning. Og, når man, og, øh, vi kan så selv, vi har så selv også kan man sige, bedt det sammen, hvad vi tænkte, da vi bad den bøn. Det ved jeg ikke. Det må vi være især overveje. Hvad var det, jeg bad om? Hvad var min bøn om frelse hvad mente jeg, da jeg bad det? Herre, frelstå. Vi vender tilbage til skaren i templet, som har sunget og jublet den her glædesdag. Det var en stor dag at jeg kunne stå der i templets forgård og synge, og så se præsterne komme ud og, og velsigne folket på Guds vegne. De ved, at i templet der kan de finde fred for enhver far og hjælp i enhver nød. De ved også, på det tidspunkt vi forestiller os, at det her foregår, at templet engang har været ødelagt, men er nu bygget op igen. De ved ikke noget om, at det senere igen skal blive brudt ned. Men de står der og tager måske en anden i hånden, eller danner en form for kæde op til alterets horn. Og med det indrømmer de deres afhængighed af Guds frelse i de her ofre, der er på alteret. Det er så mange mennesker, at de ikke alle sammen kan komme op og, og, røre ved, ved alterets horn, men de kan være med i den kæde, som rækker og tager fat i alterets horn. Og mens de holder hinanden i hænderne og måske danser og glæde, så ophøjer de Gud, for han er god, hans kærlighed varer evigt. De priser Gud for hans frelse gennem tiderne, og samtidig håber de på Guds store frelsesindgreb igennem Messias. De ved ikke, at nogle hundrede år senere, så vil deres efterkommere se Jesu lidelse, Jesu død og Jesu opstandelse som opfølgelsen på denne salmes håb og bøn. De ved heller ikke, at om nogle hundrede år, så vil templet blive ødelagt igen, og ikke rejst op igen. Men vi ved, vi ved, at der også i dag er et tempel, et sted, hvor mennesker kan mødes, møde Gud og modtage Herrens velsignelse. Det nye tempel der er der ikke bygget af stene. Det består af levende sten. Det består af mennesker. De samles over hele jorden, mange forskellige steder under mange forskellige former, men det er et tempel, hvor Gud bor. Og det særlige ved dette tempel er, at Jesus er grundstenen i det her tempel. Bliver han taget væk, så falder fællesskabet sammen, og så er det ikke længere et sted, hvor vi kan møde Gud. Det kristne fællesskab med Gud og mennesker er kendetegnet ved, at Guds søn er til stede, og ved, at han forkyndes som den korsfæstede og den opstande. Og i dag, så er vi gået ind i sådan et tempel, igennem sådan en tempelport, for at takke, for han blev vores frelse, og hans kærlighed varer evigt. Lovet være Gud, hvor her Jesu Kristi far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Og lad os nu rejse os og med apostlene tilønske hver andre, Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.